Forårssol betyder flere folk på gaderne. Og flere folk betyder mere af det her. 2/3 af københavnerne synes, at byen er beskidt. Der er alt for meget. Det er ligegyldigt, hvor man er henad, så fyrer der skrald alle vejen. Jeg synes, det er forfærdeligt. Og noget tyder det også på, at københavnerne er dårlige til at ramme. Nu hvor folk lægger cigaretter her, og når der alligevel er en skraldespand lige dernede, så er det lidt dumt. Det har fået kommunen til at sætte ind mod skraldet i gaderne. Vi har bevilget penge til en øget indsats i forhold til renhold af vores by. Over sommeren vil kommunen sætte flere medarbejdere på gaden. Det er populære områder som Dronning Louises Bro, Islands Brygge, Christianshavn Torv og Sønder Boulevard, der vil opleve at blive renere. Men måske skal københavnerne også selv i gang. Jeg håber personligt, at vi både får det ud af det, at vi får en renere by, men jeg håber faktisk også, at københavnerne selv måske også er med til at ændre adfærden en lille smule og tænke over at smide pizzabakken ned i skraldespanden og ikke ved siden af.